dig selv se, Torkel. Hvad sagde jeg? I år giver det frugt. Kan du godt se, hvorfor vi købte det hus, ikke? Og vores giver 3. Mit. Husk, det er mit æbletræ. Der er ingen anden end mig, der rører de æbler. Kan vi så snart flytte, så jeg kan få mit eget værelse? Er du fuldstændig sindssyg? Vi kan da ikke flytte nu. Hvorfor skulle vi også det? Fordi jeg gerne vil have mit eget sted. Nu hold det op, Torkild. Er det dig, der har spist det af fars æbler? Din far kan ikke klare det, Torkild. I 18 år har han ikke talt om andet end det æbletræ. Han har passet det, vandet det, podet og plejet det. Jeg vil have mit eget værelse. Ti stille. I år bærer fars træ frugt, og det har vi alle ventet længe på. Forstår du det, Torkild? Ja. Vil du så ikke love mig at lade de sidste 2 hænge? Må jeg så ikke godt få mit eget værelse? Lov mig nu, at du lader de sidste æbler hænge. Jeg lover at lade de sidste æbler hænge. Paul. Hørte du det, Paul? Hvad er så det? Det er et æble. Det var et æble. Hvordan kunne du gøre det efter alt, hvad vi har gjort for dig? Men hvorfor, Torkild? Er du slet ikke interesseret i at have en familie? Alle mennesker har brug for at have noget, der er deres, og kun deres. Så vil du godt love mig, at du lader fars sidste æble helt være. At du ikke rører ved det, eller spiser noget af det. Så kan du godt komme her, du. Nu er slut med alt dit pjat. Hvad du forestiller, du går rundt og laver, hva'? Hvad er der galt med dig, dreng? Er du sindssyg, eller hvad? Din far er fuldstændig ødelagt. Han kan slet ikke holde op med at græde. Nu er du værsgo og gå op og sige undskyld til ham. Paul. Torkild, du kan overhovedet ikke finde ud af det der. Lad nu Torkild selv, ikke? Ej, hold da op. Jeg har da aldrig set nogen være så dårlige til at puste æg. Torkild, prøv lige at se. Nu skal jeg vise dig, hvordan du skal. Han Nej, lad lige være, Stefan. Torkild, hvis du nu... Så er du kraft til at kæft til. Så en gang min far at ryge. Så kom ind i et skab, 50 smøger, så han ikke må komme ud for, når rød med det sammen. Han har aldrig rørt en smøg siden. Han er fuldstændig sindssyg. Hvad er jeg? Godt. Så kommer du ikke ud, før du har røget alt sammen. Hallo? Nej, Peter har desværre ikke tid. Har du røget dem? Nej. Så må du have det godt. Fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Han sikkert sig en gave for, som han har ønsket sig i år. Værsgo. Tak. Og tillykke. Nu må du ikke op til gæsterne. Det er god sovs. Ring efter en ambulance. Kom ud, Peter. Skynd dig væk. Din far har fået en blodprop. Skynd dig nu at komme afsted. Er han død? Peter, for helvede, mand. Hold kæft, mand. Peter, for fanden! Ej, for helvede, den idiot, han bliver da skidesyg. Så ikke noget ballade? Nej, vi skal bare lave lektier.
Skal vi ikke også komme hjem af? Nu har du fået lov at prøve, ikke? Hold nu kæft. Du skal da også prøve. Nej, jeg vil ikke. Hvis du ikke gør det, så smadrer jeg dig. Jamen, jeg vil ikke. Skal der være flere? Nej. Det er bare et hav. Slap af. Slap af for helvede. Det er bare et hav. Hvad glor du på, mand? Er der døv, eller hvad? Jeg siger, hvad glor du på? Skal du glo? Hvad? Og kæft, hvor er du grim, mand. En stor, fed ko. Bag-ko. Så Stefan, åbn nu farfars gave, ikke? Nej. Tak, farfar. Den er også for farmor. Men det er du ligeglad med, ikke? Er du også ligeglad med, at farmor ligger med maven fuld af kræft, ikke sandt? Nej, jeg er ikke. Hvor mange gange har du måske været ude at besøge hende, hva'? Sig mig det. En gang, en sølle gang er det blevet til. For de 2 uger, hun har ligget der. Siden jeg blev blind. Der har man fortalt mig, at alle mine andre sanser vil blive styrket mere, ved sgu ikke. Jeg har ikke vidst til andet at være forkølet lige siden. Stefan, i dag træder du ind i de voksnes rækker. Og her vil jeg gerne sige, hvad min far sagde til mig dengang. Jeg blev kun mere. Min far sagde, glem aldrig familien, sagde han. Glem aldrig familien. Ligegyldigt, hvad du kommer ud i, glem aldrig familien, du har. Det skal det far til. Gud, ja. Og så se her til Susanne og Susanne og Anders. Ja, vi ved godt alle sammen, hvad I var igennem dengang. I skulle have jeres lille dreng, ikke? Men Herren tog ham til sig. Ja, men gav I op? Nej. I blev ved og ved og ved. Igen og igen og prøve og prøve. Fordi I havde familie. I fik mod. Og essensen af dette her er, at ligegyldigt hvad du kommer ud i, så har du din familie. Skål, min dreng. Og glem ikke det. Ej, kan du da ikke opføre dig ordentligt? Hvad? Vidste. Jeg vidste, det ville ske. Jeg vil ikke miste det. Nej, ikke på tæppet. Mor, jeg vil ikke miste det. Kom her ud på gulvet. Kom. Kom her. Jo, kom her. Det var så smukt. Prøv at høre. I barndommens lange og dunkle nat brænder små blinkende lygter. Som spor af erindringen efterladt, mens hjertet fryser og flygter. Og en eller anden kommer der nær, men kan aldrig helt forstå dig. For dit liv har du lagt under lygternes skær, og ingen skal sidenhen nå dig.